er det jo Sten Stensen Blikkers fødselsdag. Og den tror jeg aldrig, jeg har været med til at fejre. Så det er godt, vi har prøvet det, men ja, men vi spiller ikke noget med Stensen. Spiller ikke noget med Stensen. Men til gengæld er der jo andre gode, og der er jo Jeppe Aak her. Og så er det jo så Carl Nielsen, der har skrevet den her smukke melodi til Jens Weimann. Simpelthen. Og så ud over det, de to, så har Jakob Sørensen, en trompetist, som også er med på nogle af vores plader og sådan noget. Og han har lavet et arrangement af Jens Weimann. Ja. Så nu spiller vi Jakob Sørensens arrangement. Ja.